Jeg går blandt mennesker, men føler mig alene. De lytter ikke rigtigt, de vil bare have deres egne. De presser og de trækker, som om jeg ikke har en stemme. Som om et nej ikke betyder noget for dem. Jeg siger stop, men de går bare videre. Som om mine grænser